De journaliststuderende på SDU raser. Medievidenskab har de dygtigste studerende. Det her er SDU Nyhederne, de absolut vigtigste nyheder fra SDU. God formiddag. De journaliststuderende appellerer til medievidenskab. De ønsker, at medievidenskab nedsætter deres adgangskrav, så de kan få adgang til drømmestudiet i stedet for blot at læse journalistik. Den nye hjemmeside til de nye medierussere har til og med støttet de journaliststuderende. Vi stødte en tilfældig person på medietorvet, og han udbrød: "Åh Gud, de medievidenskabsstuderende er alt for dygtige." SDU Nyhederne satte en rapporter på sagen for at undersøge, hvad de nye medierusseres tutorer forventer sig af de nyligt optagede. Jeg forventer, at der kommer nogen, som er enormt gode til spil, fordi jeg mangler en marker til WoW. Og det glæder jeg mig utroligt meget til. Og så forventer jeg selvfølgelig, at der kommer en masse russere, som kan hente slik til os, når vi sidder i eksamensperioden, og nogen, der kan købe ind og andre former for tjenere ting. Det bliver fint. Hvad forventer du dig af de nye russere? Forventer du dig af de nye russere? Jamen, altså russere, de er jo som regel dumme mennesker, og jeg forventer, at de underkaster sig os fuldstændigt og gør nøjagtigt, som vi siger. Det vil være klogest for dem. Jamen, jeg forventer, at de nye russere er meget seriøse studerende, at det er nogen, der er villige til at møde op til timerne og lave deres lektier. Og så synes jeg, at de skal droppe den rustur, for det er alt for useriøst. Der er alt for meget druk og bare numser. Jeg synes, de skal blive hjemme og læse Bo Kampmann Walters blog i stedet. Måske kigge lidt på Hollywood-bloggen også. Det er en rigtig god side. Og så bare køb alle jeres bøger. De er gode, det kan godt være, at I bliver færdige, men gør det. Ja, det synes jeg. Jeg gider ikke se at bruge sådan. Det er for useriøst. Tak skal du have. Det faglige internat vil forløbe sig over 3 dage i september, et hemmeligt sted i Danmark, kun med adgang for udvalgte medievidenskabere. Vi slutter af med den omtalte videopræsentation af tutorerne årgang 08. Vi skal gøre opmærksom på, at videoen ikke er for sarte sjæle, og at der kan forekomme forulempende billeder og scener. Det her var SDU Nyhederne. Velkommen til Medievidenskab.